I 1930 begyndte rederiet at interessere sig for sømandsuddannelsen. Man startede med den tremastede lastførende topsejlskonnert Fanø. 8 år efter kom Rømø til. Og senere igen Turø. Men da krigen satte en stopper for skoleskibsvirksomhed, besluttede man at oprette en midlertidig søfartsskole, der fik til huse på Sømandshøjskolen i Svendborg. Erfaringerne herfra viste, at en skole på land kunne give drengene samme grundlag som en skole til søs, og derfor etableredes i 1943 rederiets egen permanente skole i Kogtved. Og det er den, som denne film fortæller om. Eleverne, der kommer her, vil engang få hele kloden som deres domæne og være med til at vise flaget på de 7 have. Men først skal de have grundlaget. Og det får de her ved det sydfynske øhav ved Svendborg Sund. Her ligger den skole, hvis formål det er at give drenge, der vil skabe sig en livsstilling til søs, som navigatør, maskinmester eller hovmester, en forberedende faglig uddannelse og et karaktermæssigt grundlag. Disse 3 linjer symboliseres i skolens relief. Et nyt elevhold er på vej. De er et bredt udsnit af dansk ungdom. De kommer fra by og fra land, fra stenbro og muld. De repræsenterer vidt forskellige samfundslag. Fiskerlaget og rigmandshjemmet. Jeg er en af denne flok. Jeg kom med samme forventninger som de andre. Vi havde jo hørt så meget om den skole. Og man begyndte i klædningen. Ja, nu skulle vi af med civilisten og i skolens uniform. Busseronner med gule kendetegn for dækselever og røde kendetegn for maskinelever. Hovmestereleverne har deres hvide messetøj og ellers blå kendetegn på deres uniform. Olietøj. Tøj til de forskellige linjer og tøj til den fælles undervisning, og så er man allerede i gang. Og det næste er, at alle skal føle sig først og fremmest som sømænd. Derfor må hele holdet opøves i de grundlæggende maritime færdigheder som knopning. Undervisningen er bygget på junior- og seniorsystemet, hvor seniorerne i vid udstrækning leder og præger det daglige arbejde. Man lærer vrikning, og selvfølgelig også roning. Ja, det var svært i begyndelsen som eksempler på, at det kunne læres. Ja, vist var det svært. For naturligvis er det sin egen sag lige med et at skulle leve op til de krav, skolen stiller. Krav om lydighed, villighed, hurtighed og kravet om at tale sandhed. Alle dage starter og slutter ens. Fra klokken 6:30 til klokken 22 er vi brav. 5 minutter efter skal vi stå nede i gymnastiksalen til et kvarters gymnastik. Tilbage. Løb! Kom så! Derefter ud under den kolde bruser, eller om sommeren ned til en frisk dukkert i sundet. Og så er vi i hvert fald vågne. Bagefter kommer turen til skolen. Den skal gøres ren hver dag, søndag og mandag, oppe og nede. Seniorerne er med alle vegne, instruerer og inspicerer. Rengøringen skal klares på 3 kvarter. Det skal nås, og det kan nås. Skolen. Ret. Halv venstre. Op. Hej. Ingenting der maler, som et flag, der går til top.
Før morgenskaftningen kl. 8, halvanden time efter udpuringen, sættes flaget. Og inden dagens arbejde og undervisning rigtig kan begynde, er der morgenkonference hos forstanderen, hvor man drøfter detaljerne i dagens program. Og så er man klar til nimønstringen. Tempo, tempo, tempo. Jo, man lærer hurtigt at komme af med slendrianen. Og der er allerede kommet en vis fart over feltet. Det er en af vores kammerater, en senior, der har kommandoen ved mønstringen på den lange gang, skolens kommandobro, hvor vi bliver stukket ud til dagens arbejde. Hovmestereleverne væk af vejen, ned til kabyssen. Dækselever og maskinelever til faglig praktik. Tungen lige i munden. Ja, hold nu ordentligt på den fil. I 1956 realiserede rederiet planen om at give vordende maskinofficerer en grundlæggende maritim og faglig uddannelse på linje med dæks- og hovmesterelever. Uddannelsen, der er godkendt som læretid, varer 6 måneder. Og dækseleverne øver deres praktiske færdighed ombord på Lilla Dan, hvor man først lærer at gå til værs efter den gamle parole: en hånd til skibet og en til dig selv. Var det nu alligevel ikke forventningens glæde, der var den største? Alright, man bider tænderne sammen og fortsætter op efter. Uha, der er vist længere ned end op. Og så alle de mange tårhinder, man skal kunne. Nej, det er ikke storskødet. Det er undertopsejls nedhaleren. Men vi vender os fra praktikken på sundet til teorien i et af klasseværelserne, hvor dækseleverne, inden de forlader skolen, skal være nået så langt i teoretisk navigationsundervisning, at de har samme viden som den, der går op til navigationsskolernes kystskipperprøve. På modellen her undervises i teoretisk sømandskab, så eleverne bliver klar over, hvad der er styrbord og bagbord, og hvad der er dæk og skot. Reglerne rekonstrueres situationer til søs nemt på et bord ved hjælp af et par modeller. Her demonstrerer overstyrmanden, hvordan trafikkultur praktiseres mellem søfarerne. Maskineleverne får i løbet af et kursus den teoretiske uddannelse, der svarer til det første år på en teknisk skole. Og desuden får de kendskab til en motors indretning. Men også dækseleverne, de vordende navigatører, skal kende en motors indretning. Og alle elever skal i løbet af et kursus bestå en teoretisk og praktisk motorpasserprøve. Det er nyttige øvelser, der foregår her i motorrummet, med en tidligere skibsmotor fra en fiskekutter som arbejdsgrundlag. I kabyssen tager økonomaen sig af hovmester. Den, der går kabysvejen, må kunne mange ting, som for eksempel at partere en halv gris. De 4 elever klarer sammen med økonomaen hele skolens forplaning, ligesom de på skift alene klarer forplaningen ombord på Lilla Dan, når den er på togt. Man lærer at bage,
alt om kogningens mysterier, og brase og stage. Bøffer til mange sultne maver er under opmarch, men det var ikke lov til at sætte sig, og det skal den udendørs praktik nok sørge for. Men hvorfor skal en sømand slæbe sten? Hvorfor skal han lære at arbejde med skovl og hakke? Jo, for det første for at give ham kræfter og kondition. Og for det andet for at lære ham at udføre også upopulært arbejde 100% effektivt. Og da vi først havde fået den forklaring, lærte vi næsten også at kunne lide det. Og så giver det jo også masser af muskler. Øvelse i at behandle brandslukningsmateriel er en af skolens mange discipliner. Det foregår under ledelse af instruktører fra et af Svendborgs redningskorps, der forestår undervisningen. Bekæmpe ildløs er en nyttig viden for enhver, men det er i særdeleshed nyttigt for et sømand. Ja, for vi ved jo, at brande ombord er farlige og kræver lynhurtig reaktionsevne og handlekraft. Forestil dig, at du står nede i bunden af et lastrum og skal bringe en bevidstløs kammerat op på dækket. Ja, så får du hårdt brug for brandmandstag. Gradvis bygges undervisningen op. Det er ikke i alle havne, der er en bådmand klar, når et skib ankommer. Derfor må eleverne lære at føre en trosse ud til en bøje. Og bådebroen er indrettet som et skibsdæk med halekæber og pullerter. Når det daglige arbejde og undervisningen slutter kl. 17, er der en times gymnastik, boksning eller brydning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Fremsving, hjemsving og knæ. Vipsiddende stilling. Nu. Armbøjning, strækning til favn, armbøjning, strækning op. Nu. Jens Erik går videre. Nu, kom. Kvik, kvik, kom kvik. Kom så kvik efter hinanden. Hej til det, hej til det. Bokse- og brydeundervisningen er først og fremmest beregnet på at lære selvforsvar. Og denne træning, sammen med gymnastikken, giver os en dejlig følelse af selvtillid. Ned med ham. Ja, det er rigtigt. Og så ned med begge skuldre. Ja, man må jo hjælpe sig, som man bedst kan. Selvfølgelig står vi op, indtil lærerne har sat sig. Det er helt naturligt. Og det er lige så naturligt, at der er sørget for blomster foran dagens fødselar. Og når posten deles rundt, er det også ham, der får de fleste breve. Dagbogen over store og små hen. Og der er altid en eller anden, der får en lille en over næbbet. Heldigvis har vi ikke kongeligt porcelæn, men rustfrit stål,
så vi kan også holde tempoet her i pantryet. Efter aftenskaffningen og opvasken er til at slappe lidt af i, inden aftenundervisningen begynder. Den omfatter foredrag, sang og musik, svømning og film, fordelt over ugens dage. Klokken 22 er der vagtmønstring. Det er vigtigt, at eleverne får forståelsen af det ansvar, der er forbundet med at gå vagt. Hver nat går 12 elever vagt i 2 timer, henholdsvis på skolen og på Lilla Dan. Klokken 22 skal der være ro overalt. Men vi har ingen garanti for uforstyrret søvn. Natlige udporinger kan komme på tværs af alle søde drømme. Pludselig lyder det: Klar til at gå fra bord. Alle stiller op på den lange gang, iført varmt tøj, olietøj og redningsveste. Vi får at vide, at et skib kan gå ned på 4 minutter, og vi bliver trænet med udporinger, indtil vi når ned under den tid. Af og til kan der være en ekstra overraskelse i form af en natlig travetur på 10, 20, ja op til 50 kilometer. Nå, men i nat slap vi heldigvis med mønstringen. Vi klarede den på 3 minutter og 43 sekunder. Eleverne har ikke lejlighed til at rejse hjem i det halve år, de opholder sig på skolen. Men forældrene inviteres til skolen på et weekendbesøg, og det er naturligvis de helt store dage for begge parter. Goddag, mor og far. Velkommen til Søfartsskolen. Se, der er broen. Den har vi selv været med til at bygge. Lad os gå ned og se på den. En sømand skal først og fremmest være robust. Hans krop skal være i orden, han må ikke give op. Derfor arrangeres jævnligt hårde træningsture, gående, løbende eller cyklende. I dag gælder det 100 km på tid med fagmæssige konkurrencer på forskellige poster. En fornøjelig kappestrid, hvor der er chance for at vinde guld, sølv eller bronzemærker, som sys på uniformen. Sidste post. Sidste opgave. Og så hjemover. Nu gælder det. Og så er vi ved målet. Kapløbet er endt. Når eleverne har lært at behandle en åre, kommer de ud på lange roture, hvor de slider i det time efter time. Det er noget, der giver vabler. Midt på dagen gør vi landgang på en ø og holder frokostpause. For søluften og arbejdet ved årene
har givet appetit. Det er dog langt fra nogen ferietur med driverliv på stranden. Allerede efter en halv times forløb går det hjem over. Og selvom vi måske allerede er trætte, skal vi alligevel have den traditionelle kaproning den sidste mil hjem til skolen. Men det er ikke nok at kunne klare sig i en båd. Man skal også kunne mestre en situation udenbords og frigøre sig fra det tunge, våde tøj. Det er sværere, end man tror. Hvor sådan en busseronde kan drille. Der lægges stor vægt på, at eleverne skal kunne klare sig i enhver situation. Ved ankomsten, men kravene stiger fra uge til uge, og alle skal tage frisvømmerprøven. For at være i stand til at redde en kammerat, må man kunne bjærgning og dykning. Lægen underviser eleverne i kunstigt åndedræt og nødhjælp. Ja, det her det er altså ikke resultatet af en boksetime, men en time i nødhjælp. Den aftenundervisning, der omfattes med størst interesse, er dansen. Hele den dag er præget af det. Der fløjtes og synges, der presses og børstes tøj. Og hvad der den dag bruges af brillantine, er ikke småting. Det er simpelthen fordi, ja, forklaringen er god nok. Det er fredag. Og fredag betyder dameaften, hvor 30 unge piger deltager i elevernes dansundervisning. Skolen til højre. Ret. Det er lige. Ud. Værsgo. Tak. Herrerne, værsgo og inklinere for en dame. Og vi fordeler afstanden i salen. Danse, fatning og engelsk valg. Nu. Venstre vending. Baglægskæg. Højre spil. Halvvis. Helt forfra. Ja, hver fredag kommer der søde unge piger inde fra Svendborg by for at danse med os og være vores gæster ved det fornøjelige kaffebord i messen efter dansen. Og her får vi lejlighed til at praktisere, hvad vi har lært i anstandstimerne.
Lørdag formiddag er der hyreudbetaling hos overstyrmanden. Alle er lige og får samme beløb i lommepenge. Får man penge herudover hjemmefra, så går de ind på elevens konto, for på skolen skal den ene ikke være bedre stillet end den anden. Og her kan eleverne købe toiletartikler og diverse skolemateriel. Hver lørdag kl. 13.30 er der mønstring, hvor der bliver givet kritik af ugen, der gik, og direktiver for ugen, der kommer. Rent lommetørklæde og nypudsede sko, så er vi klar til landgang. Lørdag eftermiddag er der lejlighed til at kigge på lektierne eller føre arbejdsbogen ajour. I biblioteket skrives der breve hjem. Om aftenen er der landlov fra 18:30 til 22. I undervisningen veksler man mellem sejlads med Lilledan og skole på land. Når Lilledan gøres forårsklar, følger træskibsbygger Ring Andersen arbejdet med glæde. Han byggede dette skib til rederiet i 1951, en topsejlskonnert på 100 ton. Vi er nu klar til at starte på det ugentlige togt i de danske farvande med det røde skib. Hvalbådene er lastet med køjesække og proviant. På hvert togt deltager 15 dækselever og 2 hovmesterelever, mens maskineleverne kun kommer på et enkelt togt. Udover den betydning det har, at drengene direkte her kommer i berøring med det, de i fremtiden skal være fortrolige med, vind, vejr og sø, lærer de nu at klare sig med de ting, der for en stor del er afløst af moderne maskiner og instrumenter. De lærer at sætte sejl, og i riggen lærer de at stole på sig selv og deres kammerater, og får brug for de kræfter, man byggede op i gymnastiktimerne og ved konditionstræningen. Vi katter anker og sætter forsejl. Og Lilledan står Svendborg Sund ud. Glider bort agterude. Nu skal den teoretiske undervisning prøves i praksis. Kilomøs hedder Lokken. Ja, han står ikke bare og nyder udsigten. Det er udkiggen. Og så skal vi se, hvor dybt der er. Alt forefaldende arbejde ombord bliver udført af eleverne.
I bestiklokalet underviser overstyrmanden i pejlingens mysterier. Så tager vi vejrrapporten og lægger kursen mod Øresund. Snart er København om bagbord. Og her har vi flåden. Og så hilser vi selvfølgelig. Kronborg er den danske sømands farvel og goddag. Hovmestereleverne har gule ærter parat. Og vi har appetitten. De gule ærter gør lykke i salonen. Jeg er selvfølgelig også på banjon. Bagefter slapper vi af og hygger os. Næste dag gik det ned gennem Kattegat mod Lillebælt. Her passerer Lilla Dan, rederiets Tora Dan, et af de skibe, der er drengenes fremtid. Og måske bliver netop det skib engang min hverdag. Efter Lillebælt begyndte det at friske op. Forsejl over! Stavfuglen over! Stavfuglen over! Ras rundt! Ras rundt!
Og så er vi ved at være hjemme igen. Det var en dejlig tur. I næste uge er det et andet hold, der skal ud med Lilla. Men lad os nu vise dem inde i land, hvor hurtigt vi kan bjerge sejlene. Og mens Lilla-Dan er på tugt, arbejdes der hjemme på skolen med praktik af faglig og ikke faglig art. Dels på og ved sundet, og dels på skolen. Ombord på den 6 tons store øvelseskutter Beta Dan får eleverne grundig undervisning. Eleverne får lejlighed til at bestå en ret krævende bådførerprøve, og det er en betingelse, at alle seniorelever består denne prøve, så de også kan benytte Beta i deres fritid. Og det er noget, der er rift om. Man skal ikke alene kunne sejle med bådene. Man skal også lære at passe og vedligeholde dem. Det gælder selvfølgelig også andet grej. Ja, skolen i sin helhed. På hvert kursus er der en eller anden praktikopgave. Her for eksempel anlæggelsen af flisegang til bådebro. I tidens løb har sådanne praktikopgaver været med til at sætte deres præg på skolens omgivelser. Vi er nu kommet så langt i undervisningen, at vi selv kan reparere fintertorvet til en af valgbådene. Det store anlæg mod stranden kræver megen pasning. Når fintertorvet er sat på valgbåden, er den sejlklar igen. Eleverne lærer ikke alene at holde skolen, men også at vedligeholde deres eget tøj. I vaskeriet for eksempel lærer man at betjene moderne vaskemaskiner. Men også gammeldags knofedt er der brug for. Og sæbe skal vi nok komme i nærheden af, enten på den ene eller på den anden måde. Da skibene tit kommer ud på steder, hvor der ikke findes havne, er der stor praktisk betydning for en sømand at kunne betjene en motorbåd. Alle seniorer skal aflægge en motorbådsprøve, hvorved
De dokumenterede deres kunnen i betjening af motor og manøvrering af båd. Vi bliver dygtigere og dygtigere. Nu kan vi morse med speed 25. Og vejersplejsning volder ikke længere besvær. Vi skal lave en række opgaver. Senioreleverne skal sy et dække til en redningskrans. Dækseleverne skal sy en køjesæk. Og sådan har alle hver sine opgaver. I smedjen lærer maskineleverne at arbejde med hammer og ambolt, så de kan lave for eksempel mejsler, bolde og dorne. Under opholdet på skolen lærer de at kunne smede det, der forlanges til en maskinarbejderuddannelse. Men der findes jo ikke smedje i skibene, så de må også lære at bruge en almindelig feltesse. På det teoretiske område undervises der i arbejdsledelse. Det er kommende arbejdsledere, undervisningen her tager sigte på. I navigationstimerne tager overstyrmanden sig af kortlæsningen, hvor der arbejdes med deviation og misvisning. Taleteknik er et vigtigt fag. Det har stor betydning for en overordnet, at han kan udtrykke sig myndigt, kort og klart. Livet på skolen går sin vante gang. Vel er dagene ens, men afvekslingen ligger i arbejdet og i undervisningen. I de skiftende omgivelser, som bryder arbejdets rytme. Maskineleverne øver sig i tegningslæsning. Ja, kursus går nu mod den afsluttende eksamen. Haven har drengene ikke glemt. Og der er brug for mange blomster. Både til hverdag og festdag. Inden eksamen er eleverne nemlig vagtvis til middag hos forstanderen, men også her er der opgaver. Man skal korrekt kunne byde et selskab velkommen ombord.
som at kunne holde en elegant festtale for damerne. I det hele taget optræde korrekt og repræsentativt. Og pludselig står eksamensdagen for døren, hvor eksamensopgaver skal bedømmes. Hvem har udfærdiget de smukkeste arbejder i Tik eller Pokkenholt? Hvem har lavet den bedste præn, klæghølle eller benseldrejer? I 2 dage skal vi vise i teori og praksis, hvad vi har fået ud af vort kursus. Gæster fra ind- og udland er samlet på terrassen. Det som alle andre dage med flaghejsningen. Og så er afskedens time ved at slå. Livet på skolen ebber ud. Den ligger nu stille hen, til næste kursus skal begynde. Vi siger farvel til den. Farvel til en lærerig og god tid. Nu fortsætter uddannelsen andre steder. Et hold maskinelever går til maskinfabrikken Atlas, hvor de på en særlig grundskole i 15 måneder skal fortsætte med det meget, der endnu er at lære. Resten af læretiden arbejder eleverne på produktionsværkstederne. Efter udstået læretid går uddannelsen videre på maskinskole mod målet maskinmester. Et andet hold maskinelever går til Aalborg Værft og fortsætter på specielt lærlingeværksted. De går derfra over i den alsidige virksomhed, indtil de begynder på maskinistskole. Når den er overstået, går de til søs som maskinofficerer. Dæks- og hovmestereleverne går ombord i rederiets fragtførende motorskoleskib Fenja Dan, der tager 15 elever til dækket og 3 til restaurationen. Efter et halvt års sejlads fortsætter eleverne henholdsvis på dækket og i restaurationen på rederiet. Efter 47 måneders sejltid går dækseleverne til navigationsskolerne, mens hovmestereleverne efter 42 måneders sejltid går til kokkeskole. Men der blev 15 dækselever tilbage på skolen. Det er næste kursus seniorer. Og de er med til at føre traditionerne videre til de nye elever, som har valgt søen til deres fremtid.